Hej, mit navn er Lars. Jeg arbejder som erhvervssælger ved Citroën i Randers. Jeg har gennem de sidste mange år gjort mange erfaringer i forhold til erhvervssalg og ved, hvor vigtigt det er at lytte til kundens behov og vejlede dem til den rigtige beslutning. Derfor synes jeg også, det er ekstremt spændende at arbejde med varebiler, da der er så mange muligheder i forhold til opbygning og indretning osv. Så det er vigtigt at bibeholde den langvarige relation til kunden, så når de skal deres næste bil, så kommer de også tilbage til os. Og der er vi rigtig stærke i Citroën Erhverv med at vejlede og hjælpe vores kunder til, at de træffer den rigtige beslutning i forhold til det behov, de har. Kom til os.